Velkommen til podcasten for dig, der gerne vil være mentalt stærkere. Vi kalder den 1% bedre hver dag. Her er Bjarne fra Mental Vinder. Jeg er NLP Master Coach og brænder for at hjælpe dig og andre mennesker til at få det bedste ud af livet gennem et mentalt stærkt mindset. I dag handler det om glæde. Glæden, der bruser, og glæden, der bobler. Glæden ved at vinde, og glæden ved det lange, sure slid. Glæden, der overrumpler, smitter og begejstrer. Glæden ved at arbejde med kroppen og komme ud til grænserne. Og glæden ved at arbejde sammen om noget stort. Ordene er ikke mine, men de kommer fra min gæst, som jeg har besøg af i dag, nemlig Lise Kiesmeier. Et fantastisk menneske, som er optaget af sportformidling og finde ud af at skabe det gode talentliv, og hvor netop glæden får lov til at spille en væsentlig rolle. Lise har jeg kendt perifærd siden 2009 eller 10, tror jeg, Lise, hvor vi mødte hinanden første gang. Og når jeg kigger på dit CV, så er der så mange spændende ting, som du har oplevet. Og ja, Lise, det skal vi dykke ned i dag, fordi du har sagt ja til at komme og være med til at fortælle om glæde, og også fortælle omkring, hvad du er optaget af, fordi glæde og trivsel er nogle ord, som fylder meget i dagligdagen. Så rigtig stor velkommen til dig. Tak skal du have. Jeg glæder mig, ja. Samme her. Og lige nu, Lise, der er du faktisk på Færøerne. Ja, jeg har et bidjob, hvis man kan kalde det sådan, hvor jeg er med på tv-produktioner. Og jeg kører slow, som det hedder, langsom gengivelser. Og det er sådan en lille freelance-geschæft, jeg har, som får også brød på bordet, fordi meget af det, jeg laver til daglig, tjener jeg simpelthen ikke penge ved, og det kender du sikkert godt. Men det gør, at jeg kan til hverdag gøre rigtig mange ting, og forsøge at være ligeglad med, om jeg tjener penge på det, men gå efter mening. Og det er jo mega privilegeret, samtidig det er jo fedt at sidde her på Færøerne og dække 3 landskampe og have fridagen imellem og bo på Hotel Hilton Garden Inn. Ja, jeg har en dejlig hverdag, synes jeg. Det er dejligt, og det er jo det, det handler om, for i hvert fald noget af det, som jeg er optaget af, og de gæster, som jeg har med hjemme, det er nogle af dem, som faktisk har formået at skabe deres drømmejob, hvor de oplever stor daglig glæde hver dag. Så udover at du har været på Færøerne, også været med til OL og producere slow, hvis jeg husker rigtigt, for ja, håndboldkampene, så vi har nydt de gode gengivelser. Så tak for det. Ja, tak. Hvad er du ellers optaget i dagligdagen? Jeg har vel flere ting kørende på én gang. Ja. Der er både det konkrete arbejde, jeg sidder med, og så er der, apropos det, jeg snakkede om lige før, så er det hele tiden et fokuspunkt at få den her hverdag til at fungere, og få balance i netop glæder og bekymringer, og søge muligheder, og arbejde med sig selv, og blive ved med at ture gå efter det, som nogle gange, hvor man tænker, nu er du for naiv, eller for dum, eller for lalleglad. Så det er sådan, ja. Det bruger jeg faktisk meget tid på, nærmest hver dag, men også at nyde de små øjeblikke, selvom det lyder så lidt overromantisk. Men så sætter jeg mig herned, når vi skal snakke, så sætter jeg mig herned lige i et grønt område, hvor der går nogle får, der er nogle træer, jeg kan se noget vand. Fordi så får jeg bare en dobbelt god oplevelse, både at få lov at snakke med dig og kigge ud. Og så med hensyn til det faglige, jeg så er optaget af, så er det faktisk meget drejede sig fra glæde til trivsel. Og det er jo på mange områder det samme, men alligevel så har diskussionen og fokuspunkterne i dag flyttet så meget til det her trivsel. Og det er jeg både virkelig frustreret over og irriteret, men også nysgerrig, fordi jeg synes, trivsel er alt for diffust et ord. Og der er så meget, der fortaber sig ved, at man bare siger, at vi skal også have fokus på trivsel. Ja, siger man så. Men hvad er det egentlig? Så det, ja, det er jeg meget optaget af. Og det her med glæden, fordi
jeg vil ikke sige årsagen til, at vi mødtes, men det var i hvert fald i forbindelse med din udgivelse af bogen, der hedder Jagten på glæden og det gode talentliv, som du udgav i slutningen af nullerne. Er det ikke rigtigt? Ja, jo. Ja, og det er i hvert fald, nu har du lavet rigtig mange for mange organisationer, og Badminton Danmark blandt andet, når vi sådan dykker ned i, hvad det er, de er optaget af, når vi snakker sport, specifikt badminton, og hvilke værdiord er det, de har? For de har nemlig glæde, de har oplevelser, de har udvikling, og de har fællesskab. Så er nogle vigtige elementer i det. Og i det ligger vel også, jamen hvis det er til stede, kan man så godt konkludere, at man trives eller ikke trives. Og det kan du nok svare meget bedre på, end jeg kan. Jamen, så er det allerede her, vil jeg sige, det er jo meget mere komplekst, altså. Og det ville være rart, hvis man bare kunne sige, ja, er der glæde, vi krydser af. Ja, det er der. De smiler, og så er alt godt. Men det komplekse kommer jo i, at det her glæde er aldrig en endelig tilstand. Det er altid noget, der er i proces. Så du er måske glad lige nu, men om 2 minutter vil du blive super irriteret, fordi at jeg siger nogle dumme ting, og det fungerer ikke så godt. Eller det kan hele tiden flytte sig. Og samtidig er det, at ligesom jeg har lavet min model over glæde med 4 forskellige slags glæder, så forsøger jeg også at se på trivsel, som det er 4 forskellige dele af vores liv, man skal i trivsel i. Ja. Og så prøver jeg at skille det lidt ad, så når man diskuterer det, så ved man, hvad er det for et liv, vi snakker om her. Og det er jo fint, at badminton ønsker glæde, men hvornår har de så nok glæde? Eller hvornår er der for lidt? Så derfor så er det jo mest alt et fokuspunkt, at man er bevidst, og man har det som intention. Men man kan desværre ikke lave et slutfacit og sige, nu kører det, nu er det der. Og lad os prøve at dykke lidt ned i glæden, og nu nævner de her 4 forskellige former for glæde, som du også har symboliseret ved forskellige farver. Kan du ikke prøve at dele med lytterne og sige, hvad er historien? Det må også for at dykke ned i, hvad er det for en glæde, jeg oplever, når jeg dyrker min sport eller i livet generelt? Jo, så lige først om baggrunden. Fordi når jeg ser tilbage, hvor jeg på et tidspunkt skulle forklare, hvordan det var kommet til livs, den her model. Og så kunne jeg faktisk ikke huske det. Men den var ligesom kommet af sig selv, fordi jeg læste. Og det er jo nogle år tilbage, og det var før, at andre snakkede om glæde, hvis man kan sige det sådan. For jeg kan godt mærke, at jeg var en af de første på feltet, så der var utrolig lidt forskning. Ja. Men der var noget i USA, nogle undersøgelser med børn, og hvorfor de stoppede og sådan. Så jeg sorterede ligesom i alle de der grunde, og prøvede at blive ved med. Og mens jeg sad med det, og det var det med glæden, så jeg kunne stadig blive forvirret næsten hver dag. Jamen, hvad er det nu, det er? Altså, fordi det er i alting og i alle former, og det er så svært at holde fast i. Ja. Så jeg sad der sådan, og blev ved med at prøve at komme tættere på, og til sidst så gav det sig selv de her farver, hvor jeg kunne se, at det, der var grunden til, at jeg gik i gang, var faktisk en dyb indre bekymring for, at sport skal blive ved med at være glædesfyldt, og især for de unge talenter. Så mit afsæt var den her bekymring, hvad er det for nogle verdener, hvad er det for en hverdag, og for de unge lov til at have lige så stor en oplevelse med sport, som jeg har haft hele mit liv. Så derfor så pludselig så kunne jeg godt, hvad der var i midten, og ligesom det blev også det gule med solen og energien, det var selve glæden med sporten. Det at stå på badmintonbanen, slå en høj baghånd, eller stå på ski og mærke rytmen, alt det der, fodbold og rampen, og den, ja, ligesom man kan mærke hele kroppen, at man rammer den rigtigt. Så det var egentlig den dybe, sådan ægte og sådan romantiske glæde, og det var egentlig den, jeg var på jagt efter, er den der stadigvæk, altså når man skal træne 4 gange om dagen, og leve sådan et liv uden andet end sport, kan den så overleve. Men så fandt jeg ud af, at der var også nogle andre glæder, som var lidt noget andet, og det var den næste, som jo er meget relateret til sport og til præstationssamfund, det er netop glæden ved at vinde. Ja. Eller værk, man udvikler sig, mærke, at man er god til noget, som jo er en sidegevinst ved, at man gør et eller andet. Det kan være, når jeg sidder og kører slow her, så ved jeg også godt, hvornår jeg er god, og hvornår jeg får meldt hurtigt ind, og jeg spoler tilbage. Og så får jeg faktisk lidt sådan brug, så fedt, det er skide godt. Altså, jeg kan godt i dag, og der er andre gange, hvor det ikke går godt. Altså, så bliver det til en negativ ting, men når man har den grønne, og den er positiv, så det er jo en utrolig stærk glæde og kraft, og kilde vi alle sammen som mennesker søger hele tiden, og som faktisk på sin vis starter man på 0 hver dag,
og skal faktisk hver dag skal ud og genetablere sig selv og få bekræftelse på, at man er god nok, og at det fungerer, det man gør. Så den grønne glæde ved det der udvikling, altså det der specielt er, at man netop hver dag faktisk skal starte igen og sige, er jeg også god nok i dag? Spiller jeg ordentligt? Vil de andre snakke med mig? Og så videre. Så den er altid i spil. Og udover den, så fandt jeg ud af det, som i sidste ende, jeg jo opdagede, var langt det vigtigste. Men i starten, når man kan se min model, så er det bare sådan en rød plamage, udenom det gule og det grønne, og det er fællesskabet og det sociale. Ja. Og den der glæde ved at være sammen med andre mennesker og gøre noget og høre til. Og jo mere jeg har arbejdet med det, jo mere ved jeg bare, at det er det allervigtigste for os mennesker. Og du kan godt kede dig lidt og ikke synes, det er super sjovt. Du kan også godt klare, at du ikke vinder. Men hvis du er et sted, hvor du ikke kan lide at være blandt nogle andre mennesker, eller de ikke behandler dig ordentligt, så kan du ikke holde til det. Så den der røde glæde vil jeg i dag lade fylde meget mere. Jeg vil lade den ligge nede i bunden af mit hjerte, som er mit symbol. Og den sidste glæde er faktisk også lidt en antiglæde, fordi det var egentlig den, jeg var bange for, den blå, som ligesom var den farlige satan i det her, som er jagten på penge og prestige og på en masse ydre anerkendelse, som jo egentlig i sig selv også kan være super fin. Men ja, når man også arbejder med motivation, og ved den der indre og ydre motivation, hvis man kun gør tingene, for netop man skal have en kontrakt, eller man venter på, at man i dag kommer til Barcelona, eller så ligger der noget grundlæggende farligt i det her blå, som måske flytter energien fra alle de andre glæder over til det her, at det er faktisk bare derfor, man gør det, for at høste noget af det her. Så det var de der fire glæder, jeg sådan arbejdede ud fra. Og det, jeg egentlig som start ville bruge det til, det var faktisk at måle kvaliteten af det her liv. Og det er egentlig der, diskussionen i dag jo pludselig er med trivsel. For det var faktisk det, jeg gerne ville i en helhed. Og prøve at sige, jamen, hvor meget glæde er der. Jeg forsøgte så også at operationalisere det og teste og se, om jeg kunne fange det ind. Og sådan lidt kvantificere det, selvom man overhovedet ikke kan. Men det gav mig i det små og helt uvidenskabeligt gav det mig nogle sjove indikationer, for jeg kunne se netop nogle miljøer, som havde fokus og gav en masse af den ene farve, og nogen, der gav noget af den anden. Og jeg kunne også se det i, jeg prøvede at lave sådan nogle personprofiler, at nogen helt klart var mere røde og sociale, og nogen var, mange af de her sådan top idrætsfolk var faktisk lidt asociale. Og det giver også meget god mening, at de forsvinder helt ind i deres eget, og man måske kun kan blive rigtig, rigtig god, hvis man dropper nogle af de ting. Så på den måde gav det mig mange andre sådan redskaber og spændende perspektiver at arbejde med, som jeg egentlig slet ikke havde set i starten. Så jeg synes, at man kan blive ved med at se ting. Og det, jeg jo selvfølgelig også arbejdede meget med, når man arbejder med glæden, det var jo modpolen. Jamen, hvornår er den der ikke? Og det var jo også meget det, jeg var interesseret i, og som jeg fandt jo nogle, jeg kunne sådan identificere nogle sådan 4-5 hovedfaktorer faktisk inden for hver glæde, som jeg godt kunne se, at hvis de her ting er i spil, altså for eksempel, hvis du har meget ensformighed og mange gentagelser, så ved man bare i almindelig følelsesteori og sådan et, at så dør din glæde, altså hvis du spiser din livret hver dag, så smager den bare ikke så godt til sidst. Og det synes jeg er jo en af de ting, som jeg i hvert fald synes er helt simpelt, og, men også virkelig en faresignal i dag, når især unge mennesker træner så meget, som de gør. Så i glædesregnskabet er det mega farligt og mega dumt, at man så tidligt, og så kan man jo sige, i forhold til livsstil og alt muligt andet, så er det bare rigtig dumt, at man lader børn i yngre og yngre alder træne mere og mere. Det er jeg bare mega optaget af, og synes, det er nogle meget stærke kræfter, man er op imod, fordi at du tit vil se nogen, de få, der kommer igennem systemet, der har gjort det, de er selvfølgelig rigtig, rigtig dygtige, rigtig tidligt. Men hold da op, man kan miste rigtig mange, som så netop, jeg vil sige, ikke får lov at få den gave at have et glad liv med sporten. Mm-hmm. Altså det var nogle af perspektiverne i det. Jeg ved ikke, om der er noget, du vil have mig til at uddybe. Jeg er i hvert fald, om der er sådan noget best practice, eller der er nogle miljøer, eller nogle foreninger, hvor du siger, at den her måde, de har grebet det an på, det er i hvert fald nogen, som har succes, når det kommer til glæde. Nu ved jeg godt, så er der jo gået 10-12 år mere, og du har meget mere erfaring, og der er også blevet forsket meget mere. Men hvis vi bare snakker med udgangspunkt i glæde,
Er der sådan nogle miljøer, hvor du kan se, jamen i svømmemiljøet, der er sådan noget, det her, der er kendetegnet i håndbold eller andre idrætsgrene, fodbold. Er der noget, som sådan virkelig skiller sig positivt ud? Ja, hvad skal man sige? Jeg får lyst til at sige noget helt andet, og det er, at de steder, hvor der er en god træner, og der er et godt menneske, så kommer der næsten altid et godt miljø. Og det er jo det i sidste ende, det derfor træneren er så afgørende. Så hvis der står de her gode mennesker med godt humør, og ser og hører deres talenter, så sker der bare også ofte nogle gode ting, og de gode mennesker evner også ofte at være empatiske, og se og fornemme, hvem det er, de står overfor. Så det vil jeg sige, det er sådan en grundfaktor. Og så kunne man da, så da jeg kiggede på det, så var det meget tydeligt, for eksempel håndbold, det var piger, og det kommer vi ind i det køns, som jeg så også har arbejdet meget med sidenhen, at det sociale er rigtig, rigtig vigtigt, især for pigerne. Ja. Så de der miljøer, og det var også derfor svømning, er jo mega interessant, fordi man vil tro, det er det kedeligste i verden, fordi de ligger der isoleret i lyd og i vand, men svømning er jo mega socialt. Og komme og være med sådan nogle morgener der klokken 6 i omklædningsrummet, og se de der unge mennesker bare have så meget fællesskab. Altså inden vi andre er vågnet, har de jo haft en times intens snak med hinanden, og en verden, der er helt afsondret, og de er bare underlige, men det er de sammen. Og de ligger ved bassinkanten, og hver gang der er pause, så sluder de løs. Det var virkelig interessant at se, at against all odds, så var det faktisk dem, der havde det allermest intense sammen, og det var også derfor, de kommer og overgår at ligge der så mange timer i vandet. Og så kan man sige fodbold, og jeg var så faktisk helt tilbage dengang i FC Midtjyllands, allerede dengang var det jo en af de største talentmiljøer, og det var faktisk Erik Svirsjenko og Jonas Løssel, de var værelseskammerater, og de to interviewede jer, det er jo lidt sjovt at se, hvor de er i dag. Yeah. Og der kunne man jo godt se, at det der fodboldmiljø var benhårdt. Og der var meget mere konkurrence. Der var noget på spil for de her drenge. Og der var ikke så meget socialt, men de havde det. Altså, de hyggede sig, men det var helt klart, at de havde fokus et andet sted. Men det, der så var interessant, som jeg bare ikke kunne forstå, når jeg så målte sådan overordnet på trivsel, så havde de her fodbolddrenge det faktisk bedre end især håndboldpigerne. Og badminton var den sidste sport. Ja. Og så gik der lidt. Altså, jeg kunne simpelthen ikke forstå det. Og så fandt jeg ud af ham, dengang der var træner af Rasmus Ankersen, som jo også nu er pengemand bag... Han er bestyrelsen i hvert fald. Ja. Jo, som så kom tilbage til det her miljø, som var meget foran sin tid på nogle områder, men de havde jo gjort det så systematisk, at de havde, apropos din geskæft, de havde mental hjælp, psykologer og sådan noget, der snakkede med de her drenge. Og den der forskel, det gjorde at have nogen at snakke med og blive afklaret og få den der satsning, de var i gang med, sat ind i nogle større rammer, og de kunne blive bevidste om, hvad har de gang i her, det hjalp dem bare rigtig, rigtig meget. Altså, så han havde sådan en meget simpel figur, Rasmus, hvor han havde en fodbold eller en dreng, og der var en streg ned igennem ham, og på den højre side var han med fodboldstøvler og fodboldtøjet, og på den venstre var han bare i civil-agtig. Og han sagde, at det, der var allervigtigst for dem, var for at fortælle de her drenge, at hvad de præsterede over på den her fodboldbane, havde intet at gøre med, hvem de var som mennesker på den anden side. Og det var bare, man kunne bare mærke, at det der simple redskab var en utrolig stor hjælp for de her drenge, som jo satsede alt og kom langvejs fra og flyttede hjemmefra. Men det gjorde, at de kunne operere i det. Og jeg husker den første pige, jeg interviewede over på Ore på den der håndboldlinje. Ja. Vi snakker sammen i 30 sekunder, så begynder hun bare at græde. Ja, og hun havde det bare mega svært. Og fordi alle havde sagt, at hun kunne blive den nye Anja Andersen og sådan lidt, og det kunne hun slet ikke finde ud af, hvordan hun skulle blive. Og jeg spørger hende så, og sådan, jeg blev sådan lidt, åh oh shit, og det tror du faktisk det første sted, jeg var. Tænkte, det bliver en speciel bog, jeg kommer til at lave, eller hvor skal jeg lave TV-program. Det bliver godt nok, hvis de starter med at græde alle sammen efter 30 sekunder. Men så spurgte jeg, hvem har du at snakke med? Men ikke rigtig nogen. Så siger man, kan du snakke med dine forældre? For de havde ikke rigtig en arm, og hun kendte jo ikke nogen på Ore. Så den her pige gik bare med alle de der ting. Ja, det var så sigende, at hun gik helt alene med sine ting, og havde ikke nogen hjælp. Og når det så, apropos det mentale, som du sidder med, når det ramler helt sammen derinde, så bliver det rigtig svært. Så derfor, jeg kunne se, igen, jeg vender tilbage til den gode træner, eller det gode miljø, hvor der er nogen til at
at samle op, og især i, altså, det der jo er i dag, er at sport er stadig for sjov, men det er ikke for sjov, når du tilrettelægger din skole, du vælger en særlig uddannelse, du bruger faktisk, for de fleste træner de jo hver dag, og nogle gange flere gange om dagen, så de bruger stort set al deres tid, og sidst men ikke mindst bliver det deres fulde identitet, og det er jo bare, så bliver det jo pludselig lidt en farlig leg, fordi når det er alt for dem, så er der virkelig mange ting i spil, og derfor så kan man sige i dag, at det er bare så vigtigt, at der er mennesker omkring, når du laver de her intense miljøer. Og jeg sidder faktisk nu, jeg vil forberede foredrag til Svømmeunionen, som jo har rigtig mange, har haft det her trivselskørende, og de har sådan en trivselskommission-agtig, eller en arbejdsgruppe. Ja. Og pludselig slog det mig, da jeg sad her med det, at vi har jo en organisation, måden vi laver sport på, er jo den samme, som da vi to også var børn og hoppede glade rundt, og der er en træner, og der er en holdleder måske, og der er en bestyrelse i en klub eller sådan. Men når man tænker på netop, hvor meget det har ændret sig, det der indholdet i det, og hvor vigtigt det er, og hvor intens det er, hvor en stor del af de unges liv det er, så er der jo egentlig også noget, der siger, så er du måske også nødt til at give din organisation anderledes. Så er der måske nødt til at være nogen, der tager sig af eller bagstopper for de her børn og unge. Fordi de, altså, ganske givet, det kan man jo se i dag også i det almindelige ungdomsliv, at det mentale er bare på dagsordenen i dag, og den er udsatte. Unge er presset, og derfor, når de kommer, hvis de er presset generelt til daglig, og de kommer i et idræts- og præstationsmiljø, så er det sat endnu mere på spidsen. Mm, og det kan enten blive et fristed for dem, men det kan også hurtigt blive endnu en presbold, endnu nogle ting, de synes, de skal. Det er så spændende det her, og jeg ved, at i New Zealand, eller jeg har læst et af dine blogindlæg på den blog, du har, det der Talenternes Talerør. I New Zealand, der sker der nogle ting, er det rigtigt forstået, som kan være inspirerende for os i Danmark? Ja, det er mega, mega interessant. Balance is better, hedder deres slogan. Og det, ja. For nogle år siden, så havde de siddet, og de skulle have endnu et møde i et eller andet udvalg, der hedder 2030, eller 2040, eller 50, eller hvad nu man plejer at lave. Men sådan et langtids... og ham her, der egentlig var en af dem, der tog initiativet, han sagde, her sad de og mødtes igen, og så prøvede de at lave en af de samme planer, som de havde gjort i de sidste 5-årsplaner. Og de havde, deres virkelighed var den samme, der blev bare færre og færre børn og unge. Så han sagde, at han nærmest sådan slog i bordet, og sagde, nu stopper vi. Altså, vi kan ikke blive ved med at gøre det samme, når det ikke lykkes, når det ikke er en succes, og vi mister alle de her børn. Vi er simpelthen nødt til at gøre noget andet. Ja. Og så ramte de et eller andet momentum, og fik folk i tale, og lavede sådan en, det var faktisk en revolution, vil jeg kalde det, fordi de tog alle de 5 største idrætsgrene i New Zealand, blandt andet rugby og fodbold og netball har de, og sådan nogle lidt andre idrætsgrene, men de 5 største idrætsgrene skrev under på sådan et certifikat-agtigt, ligesom nærmest nogle dogmeregler i dansk film, og hvor man simpelthen sagde, nu sadler vi om, vi fjerner al konkurrence for de unge, alle med at udtage hold og sådan noget, det dropper vi, og i stedet skal vi lave træningslejre og samlinger, der skal inkludere flest muligt. Så de skiftede totalt mindset, og det har været en kæmpe succes. Og de har kæmpet, og det sjove er, at en ting var at overbevise klublederne om, at de skulle skrue ned for alt det her, men forældrene har været den største hurdle. Så de har kæmpet en kamp, men altså nu kan de se tallene. Jeg har et netmøde med dem i næste uge, hvor jeg ser frem, hvor de har, ja, altså søde og gider give sig tid til at fortælle, netop at give den der update, for jeg er jo enormt spændt på at høre, hvordan går det nu. Ja. Nu er det et par år siden, og nu de skulle have 5 nye idrætsgrene med, tror jeg, her til sommer. Og det er jo meget tankevækkende. Og det her slogan, som jo er så simpelt, som mange har som målsætning, der hedder, at man gerne vil have flest muligt, og længst muligt, og bedst muligt. Men det der med, at det er virkelig en mission, ikke måske at lave de allerbedste, der vinder medaljer, men at have rigtig mange derinde og har et liv med sporten, som giver fuld mening. Og det synes jeg jo i min romantiske tilgang til det her, det er jo det handler om. Så hvis man kan få rigtig mange til pludselig at være med, og det kan fungere ved at lave sådan nogle egentlig basale omstruktureringer, men virkelig, altså walk the talk, og sige, hvis vi gerne vil have flere med, så
gør vi altså noget andet for at få dem med, og for at få det hele til at være rummeligt for flere. Ja. Så er de faktisk lykkedes med det. Ja, og jeg skriver en blog snart, når jeg er blevet klogere og har snakket med dem, for jeg synes, det er jo vildt spændende at se, hvad sker der så på sigt? Ja, kan de overleve, og kan de give mening, og kan det også sådan konkurrencemæssigt give mening? Og det, hvis de stadigvæk kan lave gode resultater, så har man jo heldigvis et argument, som er lidt vigtigt for at få skeptikere med. Så ja, så det er meget interessant. Ja, det er det. Men, ja. Og fordi jeg da gerne vil lære mere omkring det, så kan I besøge Talenternes Tale Rør, og det med ø til sidst, Lise, eller hvordan? Man kan faktisk søge under begge dele. Ja. Den er registreret under både med O og med Ø. R-U-R.dk, ja. Talenternes Tale Rør.dk. Så der kan man i hvert fald følge med. Hvordan oplever du med den store indsigt og viden, du har, når det drejer sig omkring udvikling af sportsmiljøer? Er der nogle af de her gode erfaringer fra New Zealand, som du ser, at der er nogle af de danske klubber eller forbund, som tager til sig, altså det der mindre fokus på et resultatorienteret og konkurrencen, men mere fællesskabet, udviklingen? Ja, jeg synes jo, jeg ser, det popper op mere og mere. Det er jo sjovt, når man selv har arbejdet, men det er så ofte, at man, nu er der nogen, der snakker om, nu er der nogen. Men jeg så forleden, jeg kan ikke huske, hvad forbundet var, men de havde lavet en ny vision, der hed Talentet Først, som netop gik på, at man skulle huske, at det er det der menneske, der er i det her, som vi skal holde øje med og kigge på. Og det synes jeg har set flere steder. Ja. Men jeg vil også sige, så fodbolden, som, hvad var det, så børnefodbold, nu kan jeg ikke huske indenfor, men de har mistet 12.000 medlemmer inden for ikke ret mange år. Og okay. Det, der er lidt deprimerende, det er jo netop Kasper Juhlmann, det der begavede menneske, som jo også allerede er ved at ændre hele danske landsholdsfodbold, og ham og Kjell Bordinggaard. De lavede jo også en fodboldrevolution inden for DBU, den nye vej, hvor de fik fjernet konkurrencer og turneringer, stævner og udtaget hold, og de fik lavet spil med småbold og mange flere berøringer. Og, altså, det var virkelig en revolution, men nu er den faktisk stort set kørt tilbage til, hvordan det var før. Fordi jeg tror, når der ikke er nogen, der står og holder fast, så den der, alle de mennesker, som er, ikke at de er onde eller dumme, men de er bare så konkurrenceorienterede og betonede, og vil så gerne lige gøre det ekstra for, at de skal vinde, og så kommer de til at skrue på de for mig at se de forkerte knapper, og så ender man alligevel med et miljø, hvor man netop kommer til at skille så mange ud. Ja. Jeg synes, jeg ser, det popper op flere og flere steder, tror jeg også, fordi, ligesom i New Zealand, man opdager jo, det går jo ikke, hvis vi ikke kan få, altså hvis der er så få, der kan holde til at være med i det her. Altså, man kommer simpelthen til at miste for mange undervejs. Ja. Jeg ved, i badminton-regi er der i hvert fald blevet sådan, der er nogle ranglister, som er blevet indført for, jeg ved ikke hvor mange år siden, 5-6-7 år siden, hvor man pludselig kunne se sig selv, hvis jeg var 10 år gammel eller 11 år gammel, så kunne jeg se mig selv, hvor lå jeg henne på ranglisten i forhold til Victor Axelsen for eksempel. Jeg ligger så nummer 32.000. Og sådan har det jo været i bordtennisverdenen i mange år, hvor jeg i hvert fald kan huske, så jo et eller andet sted var det sjovt. Men via mit arbejde som badmintontræner, så kan jeg også bare se, at jeg har oplevet rigtig, rigtig mange, hvor at det kommer til at fylde alt for meget hos atleten eller spilleren. Jamen, nu skal jeg ud og spille i weekenden, jeg skal have de her point. Eller ej, nu rykker jeg ned, hvis jeg taber til en dårligere spiller. Så det taler i hvert fald ind i tilbage, eller blive inspireret af det, som de gør i New Zealand, at fjerne det her konkurrenceelement. Og jeg kan også ikke genkende til, at du siger, jamen det er måske mest forældrene, der er den store udfordring. Ja. Ja, for dem til at forlige sig med det. Og derfor har jeg jo lyst til lige at din bog, som du har skrevet her, Sportsforældre, Familierevolutionen, du ikke så komme. Er det rigtigt gengivet? Ja, det er så rigtigt. Ja, fordi der skriver du i bogen, og det synes jeg, det er så godt, at omkring det her med, hvad er formålet med at dyrke sport, hvor du skriver, det ultimative og bagvedliggende mål med at dyrke sport, er at udvikle gode mennesker og give dem et godt liv med personlig udvikling, fællesskabsfølelse og gode oplevelser. Og det er jo det her, der er med til at skabe det hele menneske. Og EM og Christian Eriksen, jamen så, hvor han falder om på banen, jamen så får vi lige pludselig et andet perspektiv på tingene. Og det er også noget af det, du skriver om i din blog med Kasper Juhlmanns håndtering, eller hele fodboldholdet, vel?
Kan du ikke prøve at sætte nogle ord på det? Hvad har det gjort det gode ting for det, som du er optaget af, hvis det har gjort noget godt? Christian Eriksens, eller... Ja, og ja. Den her med, fordi der var i hvert fald, jeg så, at der var mange flere mennesker, der lige pludselig meldte sig som hjerteløber, ikke fordi det er noget med kontekst, men når der sker sådan nogle, ja, alle bliver påvirket på en eller anden måde, ja. Hvad kan det være med til at gøre for trivsel og det, som du er optaget af? Ja, jamen man kan vente den anden vej rundt og så sige, det der med, altså især fodbold i dag, er jo så kommercielt, og altså de der spillere er så meget stjerner, at de lever i en anden verden. Mm. Og folk er stadig fascineret af fodbold, men man kan ikke rigtig komme tæt på dem. Det er meget svært i hvert fald. Men da Christian Eriksen faldt om, og sådan noget, så blev det jo pludselig til mennesker. Altså, ja. Og Simon Kjær skal hen, og han skal faktisk agere, og han skal både hjælpe sine holdkammerater og familien og gøre det. Og det tror jeg, det der med, at pludselig krakelerede det der hele det der fodboldfacade. Og det, og det passer så samtidig ind i, hvis man ser på, hvad Kasper Julemand har gjort i den tid, han har været landstræner, så har han jo netop fået menneskeligt gjort af det her fodboldhold, og med en utrolig ydmyghed, som ellers ikke findes i professionel fodbold, men ydmyger meget taknemmelig over for dem, der gider følge dem, og dem, der bakker op, og også sådan en, han signalerer jo også, jeg hørte ham bare lige heroppe på færgerne, en sætning, hvor jeg lige gik forbi, jeg boede faktisk på samme hotel, og så siger han bare, jeg har tillid til alle mine spillere, og så gik den der diskussion så videre, eller et interview, men så siger man, det er jo netop det, som han arbejder, hvor man pludselig opdager, det er jo den der enkelte relation, at han faktisk som menneske ser de andre, ser dem som personer, tror på dem og sætter dem i spil, og så kan man så se, jamen, hold op, så kommer der jo til at ske en masse. Så for mig er så hele det der Christian Eriksen, jeg synes jo både, og det er ikke for at være kynisk, men det bliver også så absurd i vores verden, at hele verden pludselig skal hylde nummer 10. Det er jo både sødt, og sådan, men det er jo også sådan det der, når pressen vælger, nu er det issue'et. Altså, så er det det, alle snakker om, hvor jeg siger, hvor mange andre falder ikke om med hjertestop hver dag, altså, og hvor mange børn dør ikke i Afghanistan nu. Altså, så vores verden er så mærkelig ude af proportioner. Så det var jo forfærdeligt med Christian Eriksen, men det gik jo fint, og han fik jo hjælp, og der var jo nogen. Men måske bare det der kig, at man alle folk pludselig i en verden, der er så fjern, var det bare et menneske og et hjerte og et organ, som det handlede om. Og så man, hvordan de håndterede det. Mennesker i et fællesskab, som det jo pludselig var. Så det er mega interessant, synes jeg. Og samtidig synes jeg, at det hele det der landshold og julemand, det er virkelig interessant, hvor meget et menneske, nu har vi også snakket før om den der træner, ikke? Hvor meget et menneske kan gøre. Og DBU har jo haft deres slogan, det der med del af noget større, og jeg arbejdede en del over, hvor jeg skrev trænerlaunching ude i DBU, og der, det var lige da de lancerede det der slogan, og alle de ansatte, de hånede det. Altså, de synes det var så fjollet, der skulle stå en del af noget større på alting. Ja. Men den der aften i parken, så var det bare en del af noget større. Altså, så materialiserede det så lige pludselig, at de er bare en del af et spil og et liv, ligesom alle os andre, men det betyder virkelig meget for mange mennesker, når man kan få lov at følge med og leve sådan noget ud, og alt andet, man lever ud gennem fodbold. Ikke? Jo, og det snakker meget godt ind i den her fællesskabsfølelse, og at vi oplever mening med det, som vi gør. Og det snakker vel også ind i det hele menneske, at jeg føler mig som en hel menneske, når jeg føler, at jeg udvikler mig, at jeg føler, at jeg hører til, og jeg får gode oplevelser. Det er jo i hvert fald ligesom, det kan sporten. Ja. Der er også mange andre ting i livet, der kan give det, men vi to har jo begge to en forkærlighed for sporten. Ja. Og jeg har jo nogle faste spørgsmål. Jeg kunne godt tænke mig, hvis du skal prøve at definere, Lise, jamen hvad synes du, der kendetegner en mental vinder? Og der kan vi, dels kan du få lov for at svare som person, som dig selv, men så kan du også godt tænke mig at få dig til at svare som, hvis der sidder nogle talentfulde atleter og lytter med her, hvis du kunne definere det for dem. Og så endelig det en tredje også som en sportsforælder, for den kunne godt tænke mig, at vi snakker lidt mere omkring. Men bare sådan, hvis jeg spørger dig, hvad synes du, der kendetegner en person med et mental vinder mindset? Ja, Og det har jeg virkelig tænkt meget over, siden du skrev. Hvordan skal jeg forklare det? Det der med mental at være velfungerende,
og kunne være i sig selv og, og kunne fungere, det er jo noget helt, helt simpelt, men for mig er det en mental vinder. Og, og jeg tror, jeg har oplevet at have haft en, en alvorlig depression, og, og det er frygtelig, frygtelig ubehageligt. Og, og ikke at kunne være i sig selv, når der er vemmelig inde i sit eget krop og sind, og man ikke kan komme, man kan jo ikke forlade sig selv. Det, det tager man altid med sig. Så, så jeg lever en, en virkelighed også nu hver dag, at når jeg ikke har angst, uro, bekymringer, når jeg netop er glad og optaget, så er det en gave for mig. Så derfor, jeg kunne mærke, at du sådan skrev det der, og selvfølgelig, at ja, sport er sport, men, men, men så kører jeg det over til, til, det, til det sådan almindelige liv, så at være en mental vinder for mig, er en, der både på, på sportsbanen, men også har en hverdag, hvor man, hvor man netop, man kan jo kalde det en, en indre stemme, men når du har en positiv og god og optimistisk, åben indre dialog, og tror på dig selv, og ja, kan fungere med andre mennesker, og så er du en mental vinder. Og så kan du, ja, man kan jo sige, at det bruger man jo også meget, når, når man skal skille de her ting ad, hvis du har bekymringer. Og bekymringer er jo tit også nogen, der ligesom spinder videre i sig selv, og vokser og bliver til, til alt muligt andet, og netop fysisk kommer i din krop som et eller andet. Ja. Og det er meget mærkeligt, når man har oplevet det, når man ellers netop har haft et helt liv sund og, sund og rask, og pludselig opdager de her kræfter, de er, de er virkelig scary, fordi at det er ligesom om, der bliver blandet en anden kemi, og det er også derfor, man giver medicin og medicamenter, men der bliver blandet noget, der er helt forkert inden i dig, og det er virkelig, virkelig ubehageligt. Men ja, bekymringerne og de der tanker, som jo så kommer, og, og så kan man overføre det på sporten og sige, det er jo også, det er jo netop det, der gør, hvis du er en mental vinder, så kan du, så kan du lade være at gå derhen. Og det er sådan, ser jeg det meget i min hverdag nu, hvor, hvor jeg tror ellers, vi er opvokset i en tid, hvor hvis der er et problem, så skal du altså gå derhen, og så skal du prøve at løse det. Fordi man må ikke flygte fra ting, så sidder det inde i en. Men, men jeg har faktisk fået et andet filosofi, så hvis der er noget, der gør mig ked af det, eller jeg ikke kan lide, så prøver jeg at kigge den anden vej, og jeg går bare væk. Altså, så når mine tanker kommer hen et sted med noget, der ikke er rart, så siger jeg bare, væk, skynd dig, luk af. Selvom jeg godt ved det, så er der et sted. Og hvis jeg sådan, så sagt, jeg har gået og tænkt meget over det, efter du skrev de her ting, at på en sportsbane, vil jeg sige, hvis man kan lade være at bekymre sig, altså, så er det faktisk lidt af det samme. Om man nu får det nu godt, og kan jeg nu, men kan man blive på den, på den positive optimistiske, jamen det går så godt, jeg gør det alt, hvad jeg kan, og jeg nu, det her, det, jeg er godt på vej, eller så giver det mening, og så vil jeg lige føre det over til noget andet, som apropos det, vi snakkede om tidligere, med at du startede den her blog med din partner, og snakkede om spiseforstyrrelse, fordi det er noget, det jeg er meget optaget af, udover det her trivsel, så er det mental sundhed, men så er det også alle de her issues, der er kommet i elitesporten nu. Ja. Så jeg var ude, og jeg snakkede med en, som er ekspert i spiseforstyrrelser, og så sagde han, hvad er forskellen fra, at man er meget optaget af, hvad man spiser, hvordan man ser ud, til at det bliver en forstyrrelse. Ja. Og hun havde nemlig sådan en fin forklaring, så hun sagde, det er når den indre stemme, når det er en anden, der tager over. Når det ikke længere er dig, men der er en anden, der begynder at befale, hvad du skal og gøre, så har du et problem. Og det synes jeg faktisk godt, man kan overføre det her til mental sundhed. Mm. At når du selv er kaptajn ombord på dit eget skib, ikke? Ja. Når man kan det, og når man også kan prøve at få lukket af for de der ting, som jo altid kommer, som ikke er så rare, så er man, for mig at se, så er man en mental vinder. Og har man netop, er man derovre, hvor det er andre stemmer og andre ting, så er man virkelig i problemer, og det er rigtig vemmeligt. Og derfor så også, altså, at du ser så mange i dag, nu begynder idrætsfolk og topidrætsfolk jo at komme ud med de her historier, at det er så intenst og så meget pres, at man tror, de kan alt, men det kan de altså ikke, for de er bare en lille blød sjæl, ligesom alle os andre, der er bare rigtig god til et eller andet, ikke? Ja. Og har bygget en masse selvtid op, men er også mega sårbar. Ikke? Jeg synes, Simone Biles der under OL, altså, det var jo virkelig, virkelig hjerteskærende. Det var sportsgymnasten fra USA, ikke også? Ja. Og man skal gå ind og se, jeg vidste faktisk ikke, Facebook har noget tv og video. Der har de lavet en dokumentarserie med hende inden OL. Fem programmer, hvor du faktisk følger hende og kan mærke, hvordan hun har det. Og hun, ja...
Så derfor var det bare meget, meget interessant at se hendes OL, at hun faktisk, hvor man netop tænkte, gud, kan hun klare det her? Og så plejer de jo altid at klare det, og så vinder de guld, og alle er glade. Ja. Men hun kunne ikke klare det. Altså, det er skræmmende interessant. Og Naomi Osaka, også den kvindelige tennisspiller, som jo også pludselig altså, ikke kan. Og jeg læste, hende, der ligger nummer 1 på verdensranglisten, havde også været ude 2 år med en australske pige med en depression og med medicinering. Altså, ja. Der sker bare rigtig mange ting inde i det mentale. Altså, så, du burde have masser af jobs, og flere og flere desværre. Altså, det er jeg er desværre ikke i tvivl om. Det bliver det store issue mere og mere, det her. Ja, og det er også, jeg kommer til at tænke på de eksempler, du giver, fordi André Agassi har skrevet en bog, så jeg husker, hvad den hedder, men det var nemlig Open. Også, at... En gang til? Open hedder den. Open, ja. Hvor at hans glæde, den forsvandt i hvert fald. Og han havde jo også røget ud i diverse misbrug og skulle bruge 1 eller 2 år på at finde sig selv og finde mening med, hvorfor det er, at han skulle bruge så meget tid på tennis, fordi han havde det egentlig. Og det var en far, som i hvert fald var med til at præge ham i den retning, tror jeg, uden jeg ved det helt meget. Ja. Ja. Okay. Jamen Lise, nu synes jeg, du har snakket lidt omkring, hvad du synes, der er en mental vinder, måske også lidt for atleterne. Hvad så med den her forældrerolle? Fordi det at være sportsforældre, som du skriver så fint, jeg har ikke læst hele bogen nu, men jeg har læst dit forord til den, og jeg synes, der er helt sikkert nogle relevante problemstillinger, og som du også skriver, jamen det her, det er ikke en guide, men det er en, der skal prøve at sætte mere fokus på det. Ja. Hvad kendetegner en sportsforælder, som er en mental vinder, eller mentalt stærk, eller robust, eller hvad vi skal kalde det? Hvis jeg lige må slå omkring, sådan rundt omkring det først, og så sige, altså jeg skrev den her bog, fordi i dag er det jo bare, når du er sportsforælder, er det en kæmpe chance. Altså, da jeg, og det tror også, at du er jo i sport, altså mine forældre var overhovedet ikke indenover. Altså, første gang, da jeg vandt et Danmarksmesterskab i badminton, når jeg kom hjem til en søndag, så kigger min far på mig, når har du været ude at spille badminton eller fodbold? Ja. Altså, hvor jeg bare tænkte, det sker ikke i dag. Så derfor, og jeg synes også, at sportsforældre, det er den anden side, er ofte er meget udskilt, og man kender netop, altså man hører om Agassis far, og man er skeptisk over Wozniackis far, og altså man er virkelig kritisk over for, hvad er det, pacer de og presser det. Men når du ser hverdagen i dag, altså som badmintonspiller, som de også, du kan ikke blive en god badmintonspiller, uden at dine forældre er med. Og de både lægger en masse tid og kørsel og penge, og altså, så den her dagsorden har jo ændret sig. Så være sportsforælder er en kæmpe opgave. Og derfor jeg også skrev bogen, er, at man skal jo så også huske, at det er jo en del af en familie. Så jeg har ikke gået ind på alt, hvad der foregår netop på banen, men netop, hvad fanden gør man derhjemme, når du måske har et søskendepar, den ene er skidegod, og den anden er ikke. Altså, og hvordan får man livet til at hænge sammen? Så den gode sportsforælder, mentalt også, altså er jo mega udfordret på at få en hverdag og et familieliv til at hænge sammen, og så det her parallelliv i sporten. Og hvornår gør man det godt? Jamen det gør man, når man kan holde sig væk fra at presse og præge det der barn, og virkelig kunne holde sig væk, kunne støtte og hjælpe, men virkelig lad det der barn og lad trænerne og lad sporten tage de der beslutninger. Og så kan jeg godt se, hvis de nu synes, det ikke er en ordentlig træner og sådan noget, så er de, så tror jeg, at de også føler, at det er en del af deres pligt, eller sådan, at de hopper ind og involverer sig i det sportslige. Men det, jeg tror bare, det er så meget bedre, hvis de lader være med det. Og man netop så kan adskille det lidt, så en forælder er en forælder, og er alle de personlige og menneskelige ting. Og så er der nogen, der tager sig af det sportslige. Og netop, altså apropos det, vi snakkede før om det mentale, at kunne være en samtalepartner for sit barn med nogle af alle de der ting, som også vitterligt kommer til at røre sig, når du er så meget under pres i en tidlig alder. De kommer jo virkelig til at opleve mange ting meget tidligt, hvor der er store forventninger, og hvor alle, der er rigtig mange, der kigger på dem. Og det der med at blive observeret og blive målt og vejet så meget i en tidlig alder, altså det kræver altså bare noget, også af en forælder, at få guidet dem igennem det der, og få dem til at blive hele mennesker og stadig, og også apropos Rasmus Ankersens streg ind igennem menneske der, at virkelig skille det ad og sige, du er bare super sød og dejlig og hyggelig, men du spiller også godt, men nej, hvor er du et dejligt menneske. Ja.
Så det er den mentale vinder for mig som en forælder, der evner det der, at få netop den der skillen til at hænge sammen. Ja. Nu har jeg både arbejdet med atleter, men også med forældre og sammen, ja. Og den der proces, eller udvikling, eller rejse, som de tager, hvor ja. at forældrene går til fra at være ekspert i livet, og barnet er den, når jeg skal lære min far og mor, og så begynder at komme nogle sportskompetencer, og de forældre, som selv har dyrket sport på højt niveau, vil stadigvæk være eksperter, men på et eller andet tidspunkt, så bliver de jo lige stillet, hvor at nu er vi lige værdige, fordi jeg er eksperten på sporten, og den kommunikation, dialog, der er der, og det er også det, du siger med at være en støtte, jeg snakker nogle gange med, nu skal du have nogle forskellige kasketter på. Nu skal du bare være forældrene, komme og græde ud af mig, vi elsker du uanset hvad. Nu skal vi være den her sparringspartner og guide, skal jeg skifte klub, skal jeg skifte klub, eller hvad det kunne være. Det er i hvert fald noget af det, som jeg også oplever enormt svært for forældrene, men også for atleterne, at finde rundt i det her. Ja. Hvordan er det, vi kommunikerer sammen? Ja. Har du nogle gode råd der, eller noget, man kan være ekstra opmærksom på som sportsforælder, eller også som atlet? Nej, jeg vil bare lige sige, eftersom dig, det er mega svært. Men det gode råd, vil jeg sige, det er at finde nogle andre gode mennesker. Altså, ligesom vi snakkede om, den gode træner er vigtig, så gælder det om at finde nogen, man kan spare med, som man har respekt for, som er dygtig menneskeligt og har livsforstand. Fordi selv Kirsten Larsen, som All England-mester i badminton, og sådan, og fortalte, at når hendes børn, de spillede, så kunne hun ikke lade være at skrige og råbe. Altså, hun sagde, jeg er så flov, jeg tædede mig, jeg råbte af dommeren, jeg gjorde alt muligt, og hun sagde, og jeg ved ikke, hvem det var, der gjorde det. Altså, der kom sådan nogle kræfter ind i hende, og jeg synes, det var sådan en fin, ærlig beskrivelse, og det tror jeg bare, man skal have respekt som forældre. Altså, det er så svært at være så tæt på, fordi man har så mange følelser for sine børn. Så at få en god guide udefra, der kan hjælpe en at sige, jamen, er jeg for meget nu, eller hvad gør, altså, det tror jeg er det allerbedste, man kan, og måske endda flere, fordi folk ser forskellige ting. Og det er jo også meget det, jeg også forsøgte med det her forældrenetværk, som var starten til den her bog op i Hillerød, som var sådan et eksperiment med, at jeg kan ikke forstå, at de ikke er der, de her forældrenetværk, fordi de kan jo bruge hinanden rigtig meget. Men det er jo netop, fordi man kommer ind i det sådan af bagvejen. Der er ikke nogen, der vælger, nu vil jeg være sportsforælder. Nej. Men jeg synes bare, det er en rigtig god idé, og har også tænkt, hvad kan man gøre for, at de her netværk kunne blive lavet? Fordi tænk, hvis forældrene sådan, nu ved jeg, de gør det måske lidt på sidelinjen, mens de står der, og børnene spiller og sådan. Men det der med at få nogen at snakke med og vende tingene med, det vil altid være godt. Hmm. Søren Østergaard, den gode mand, som forsker i de unges liv, har i hvert fald delt en historie med mig, når du siger det her med at finde en og spare med. Hvor er de gamle dage, da vi legede, jamen, så var vi hjemme ved naboen og ind og få boller og saftvand, eller hvad vi nu fik, og så fik vi lige snakket også med moren der, og faren, og sagde, jeg synes også, det er svært, sådan, hvor man fik ordnet nogle af de her ting, som man ikke fik snakket med sine forældre om. Hvor Søren siger, det er der jo ikke i dag. Altså, så der er der bare nogle andre spilleregler, eller skal gå nogle andre veje hen. Og så kan man så sige, at det kvalificerer så måske, at der er mange coaches, eller terapeuter, eller mentale trænere. Men det giver så god mening for mig, det der med at prøve at finde nogle sparringspartnere, som man ikke nødvendigvis skal betale for, måske. Og der synes jeg, at det her forældrenetværk er jo et glimrende eksempel på, hvordan man kunne blive klædt bedre på som sportsforælder i den kontekst. Ja. Se, Lise, tiden den går her, og det er fordi, at jeg er et godt selskab. Ja, i lige måde. Jeg kunne godt tænke mig, Lise, hvis du vil give tre gode råd til dem, der lytter med, og nu siger du, at det er jo meget godt at være præcis, og hvilken kontekst, og der vil jeg alligevel bare prøve at være fuldstændig urimelig, hvis du så kunne sige overordnet, hvis der sidder nogle mennesker, der lytter med, siger, jeg vil gerne blive 1% bedre hver dag, eller mere mentalt stærk, eller have mere glæde i mit liv, eller mere trivsel, som du også er optaget af nu. Hvis du skulle give sådan tre konkrete råd, hvordan vil det så lyde? Tre konkrete råd, siger du. Den er led. Men hvis man nu siger, at den første er overordnet
at sige til sig selv hver dag, find lige noget og virkelig nyd det. Altså, find noget, du gør, og så, altså ligesom vi også snakkede om tidligere, do more the things you love most. Altså, yeah. Hver eneste dag, så find, husk at gøre det, og det er så ikke bare mandag. Nej, det er lige præcis en hel dag i dag. Og ja, put noget i, der er rart, og nyd det. Altså, ja. Det var nummer et. Mm. Ja, så two to go. Yes. Stilhed. Prøv også at finde et øjeblik, eller lidt længere, hvor der er stilhed omkring dig. Hvor du ikke lytter til noget, hvor du ikke får input, hvor du bare lige er lidt og renser ud. Og netop i dag, altså, skru ned, eller du behøver sikkert høre en podcast, fordi du har en halv time, hvor du skal gå. Men prøv lige at lade stilheden være der. Det tror jeg bare er godt for os alle sammen. Ja. Og den sidste. Hvordan skal jeg? Hvis prøv at møde det der. Ja, prøv at være sød og rar og bare gøre noget godt for nogle andre mennesker. Og være i det der helt, og det lyder sådan lalleglad, men prøv at gøre det, og bare gøre noget, fordi man siger, det har bare lyst til at gøre for nogle andre, og mærke den der fede oplevelse, man får ved, at de bliver glade. Nogle vil kigge skeptisk på dig og sige, hvorfor gør du det? Men andre vil måske på sigt sige, ja, det er rigtig dejligt, fordi det, når man nu har arbejdet med glæderne, så er den største glæde, det er faktisk stadigvæk at gøre noget for nogle andre. Ja. Så det var de tre, tror jeg. Slap jeg ikke okay omkring og det. Det synes jeg. Do more of the things you love most. Ja. Husk at skabe oaser eller pauser med stilhed. Ja. Og den sidste får lige lov at sige igen, det var rigtig, rigtig god. Ja, gør noget godt for nogle andre mennesker, bare for at gøre det. Ja. Og også netop, jeg kan godt genkende, jeg bliver faktisk selv glad, når jeg får lov til at gøre noget godt for andre mennesker. Lige præcis. Det er en gavebod, vi har. Ja. Man gaver. Man kan ikke bruge dem op. Det er helt, helt vildt godt. Ja, fantastisk. Ja. Se, Lise, har du altid været mentalt stærk, eller har der været nogle ting i dit liv, som sådan har ændret det, og gjort dig mentalt stærkere? Nej, jeg har aldrig været... Jeg tror som barn, jo, de første mange, mange år i mit liv, der var det bare derudad med, altså, du ved, jeg tror kun, jeg havde succesoplevelser. Hele min ungdom, altså, undtagen da jeg røg af Højbjergs første hold, der krakkede. Det var første gang, tror jeg oplevede modgang. Så der var jeg stærk, bare fordi det havde været meget nemt. Men så blev det også svært derefter, fordi det faktisk kan være et problem at vokse op, det der med kun at have medgang. Så jeg havde altså ikke fået træning i modgangen og i udfordringerne. Jeg synes, der kom mange ting, og det, altså, der skete mange ting privat også, som var rigtig svære, og som jeg havde, som var hårde at klare, synes jeg. Og jeg synes, altså netop det, og så var det efter en skilsmisse, at jeg sådan, at mit sind knækkede helt, og det vil sige, det kommer man så aldrig helt over. Og jeg tror, der er mange mennesker, der sådan, de vil så gerne have den der historie, at ligesom noget i kroppen, hvis det er knækket, og du genopbygger det, så er det endnu stærkere bagefter. Og den historie, jeg tror, der er mange, der vil sige, også mentalt, at har man været ned, så bliver du bare rigtig stærk. Men det gør man ikke. Man bliver sårbar. Der er åbnet nogle veje sådan ind til en, som, hvor du godt... Man er både bange for det, fordi man er bange for den vej, altså man skal falde ned i den. Men man ved også, den er der. Så jo, det giver en intens glæde, når man slipper for at komme den vej, men sårbarheden, den har jeg med. Jeg er absolut ikke mentalt stærk. Jeg er meget bevidst om nogle ting, og derfor er det også underligt, når man kan sådan, ligesom se udefra og se sig selv, hvor man netop, apropos det, vi snakker om de der stemmer, når det er den forkerte stemme, der pludselig trækker i en, det er meget, meget mærkeligt. Men jeg vil sige, jeg er måske mentalt stærk, fordi at man er nået det så gammel, som jeg er, så man heldigvis også har fået noget livserfaring, som gør, at man så kan tage nogle valg, eller man kan finde ud af at få hjælp og hjælpe sig selv og sådan. Men nej, desværre er det ikke en lineær for mig udvikling gennem livet, hvor man bliver stærkere og stærkere mentalt. Det bliver mere og mere nuanceret, faktisk, synes jeg. Ja, og det er nemlig rigtigt. Hvis man har sat et mål, så er det ikke bare sådan en lige vej til målet. Der kommer som regel nogle forhindringer i vejen, og nogle overvinder vi, og nogle gange finder vi en anden vej at gå, eller et helt andet mål for at få succes, eller få glæde, eller hvad vi skal kalde det. Ja.
Hvis du nu skulle give dit yngre jeg et godt råd, også apropos den her historie, og at i de yngre år masser af sport og række stor række succeser. Så hvis du skulle give dit yngre jeg et godt råd, hvor gammel er du så, og hvordan vil det lyde? Jamen ja, hvis jeg ser mig selv, jeg kan huske, jeg gik til svømning, jeg gik til stort set alle sport, og svømning, jeg synes ikke, det var særlig sjovt. Jeg har lige været over at svømme herinde, vi snakker sammen. Og så kom jeg til at tænke på der, at husk svømmetræning, så hang der i sådan en plastiksartek på start, der var man startskammel, så hang der dagens program, så skulle man læse, hvad man skulle svømme, og så skulle man svømme det der. Hvor jeg bare tænkte, det var jo egentlig det ultimative upædagogiske miljø. Men jeg kan huske, der var sådan nogle, tror du, Ekstrablad, der havde noget, der hed Duka-svøm for børn og unge. Så jeg skulle være med i sådan en svømmestævne. Og så kan jeg huske, at det er egentlig sjovt, for jeg har ikke været ret gammel, og alligevel kan jeg huske, der kom sådan en af de der voksne i den der svømmeklub hen til mig og prøvede at forklare mig, at jeg skulle altså svømme 50 meter. Så det nyttede ikke, at jeg brugte alle kræfterne på de første 25, og så kunne jeg jo næsten ikke svømme de andre 25. og i bagspejlet, så det sådan, at jeg ser jo for mig, hvordan jeg har hoppet i vandet som en propel, og gav den fuld gas. Så jeg har egentlig det der billede, der du skrev det der spørgsmål, så ser jeg egentlig det der, hvor jeg bare siger, hvor jeg måske vil give det der råd til bare hoppe i og give den fuld gas. Altså, og skidt være med, at du bliver træt til sidst. Altså prøv og gå efter alt, hvad du ser af muligheder. Mm-hmm. Og det er også derfor, når vi snakker livsstil, og jeg har den her mærkelige leve, altså, jeg har jo en sjov sammensat tilværelse, og, sådan noget, og når jeg fortæller folk det, så undrer de, hvordan kan man det? Og jeg netop fordi, jeg bare har taget så mange valg, der siger, det lyder sjovt, det vil jeg gerne, lidt ala pipi, som er mega besværlig, og økonomisk kan det være stressende, og alt muligt andet. Men det der råd, så det tror bare, jeg vil give mig selv og sige, det skal du bare blive ved med at gøre, fordi det har godt nok givet mig mange helt fantastiske ting. Altså, når jeg ser tilbage, som du har set, når man ser på mit CV nogle gange, så gud, ja, det har jeg også lavet. Altså, jeg kan nemlig ikke engang selv huske det. Og det er jo bare det bedste, at man synes, at man har haft et liv, som er blevet levet fuldt ud med, både på den gode og på den svære bane. Ikke? Ja. Men i hvert fald ikke kedet mig. Så det vil være rådet. Og er det så, jeg fornemmer, det er sådan et, der stadigvæk gælder, altså uanset alder, så er det bare hobby og start propellen for stort set fuld skrue. Ja, altså det jeg siger, hver gang, hvis du har en drøm, er det faktisk en gave. Altså hvis der er et eller andet, du siger, jeg kunne godt tænke mig, så tager jeg altid fat i det og siger, okay, så kan det lade sig gøre, kan jeg prøve det, hvor andre sådan, altså gemmer drømmene. Men for mig har de sådan, det er ligesom en pose energi, der bliver sat foran dig, og en mulighed for at fylde mere på dit liv. Altså, så bare det at få drømmene, altså, det er en gave. Altså, og der er nogen, altså, når man kommer til, kunne du tænke dig, vil du være med til det her? Hvis du spørger mig, vil du være med til det her? Det bliver garanteret rigtig spændende. Her har jeg mulighed for at sidde og snakke sammen med et begavet menneske, og en af faktisk, jeg har lyst til at lytte, sådan, wow. Altså, så derfor vil jeg altid sige ja til den slags, hvis jeg overhovedet kan, hvis du kan følge mig. Ja. Jeg kan føle dig så meget, det er jo ikke sikkert, at lytterne kan, men jeg er jo helt, min dagligdag er lidt, ikke samme stil som dig, men også det der med en række forskellige ting her. Det giver mening for mig. Det giver ikke mening for min bedre halvdel at have så stor omvækst i sit liv. Det er jo det, der er det fede, at heldigvis er vi forskellige. Så det er så godt. Jeg spørger også min gæst omkring, at hvis de får, og det får du nu, muligheden for at give et godt råd til dit ældre jeg. Hvor gammel vil du være, og hvordan vil rådet lyde? Og nu er jeg spændt på, om du siger, at det er bare det samme, men nu siger jeg stille, og så får du tid til at... Ja, det er det ikke. Jeg tror, det er mig lige om lidt, og nærmest næsten nu, lige om et par år. Vil jeg sige, have tillid til, at du skal nok overleve, og så og leve lidt på en sten, men give dig selv bare ro og tid til at skrive og lave de der historier og fortælle dem, og være i en stille og rolig hverdag tæt på naturen, og bare netop have fred og have tid og have overskud, det der med ikke at være stresset og sådan.
ture sat alt og sige, det, selvom der ikke klinger en million ind på kassen, så ture tro på, at det skal du, det, sådan her skal du nok også være heldig at kunne få lov at leve i den sidste del. Mm-hmm. Ja. Okay. Og for nu at drille dig kærligt, fordi du er en mester i ord, Lise. Hvis du nu skulle koge det ned til... Det er ikke drilles. Okay. Nej, okay. Åh, jeg er det godt. Kom bare. Hvis du skulle koge det ned til en sætning, hvordan vil den så lyde til dit ældre jeg? Den er svær. Der var så mange gode ting i det. Ja, det, ja. Ja. Giv tid, giv plads. Tur hop af vognen. Mm. Ja. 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 Det er så fint. Og det giver så meget mening for dig. Og forhåbentlig er der nogen, som også bliver inspireret. Om ikke andet, så sætter det nogle tanker i gang. Og det ved jeg, du er rigtig optaget af, netop at med din undersøgende tilgang og dine vidensprojekter, jamen så er der at inspirere andre og sætte tanker i gang. Lige præcis, ja. Mm. Lise, vi skal til at runde af. Jeg har to spørgsmål til dig her til sidst, jeg gerne vil lige spørge. Ja. Ja. Hvem kunne du godt tænke dig, at jeg inviterer indenfor i Mental Vinderstudiet til at være med i en episode af podcasten? Et spændende menneske. Mm. Dem er der mange af. Ja, dem er der mange af. Så prøv at snakke med Kim Vistesen. Kim Vistesen, den gode ja. Mand. Ja. Ja. Kan han du selv lidt flere? Ja. Ja. Han er optaget, han har tre ting, han altid siger. Glæden, lejen og fællesskabet. Og det vil han så gerne have, der skal være plads til. Ja. Og Kim, han er jo en fælles bekendt for badmintonverden, kan vi sige til dem, der ikke ved, hvem Kim Vistesen er. Ja. Mm. Det er modtaget og noteret. Ja, ja. Se Lise, jeg har stadigvæk mange flere spørgsmål, men vi skal også afslutte her, og du skal nyde resten af turen på Færøerne. Så nu får du lov til at runde af, hvis der er noget, du ikke har fået sagt, eller noget, som du tænker, den her pointe, bemærkning, sætning, vil du gerne lige have med. Så er der noget, vi ikke har været omkring. Nej, jeg vil bare sige tak. Tror jeg til sidst at sige tak, fordi du spørger og lytter og gør de her ting. Jeg tænker, det er super fedt, både for dem, der lytter, men også for lov at være med og få lov at snakke. Det er lidt sjovt, fordi nogle gange, vi snakker også lidt med, men der er mange podcasts, der er så meget kommunikation i dag, og så mange kilder, hvor man kan komme af med ting, men stadigvæk, det der med at have tid og plads til at få lov at snakke og have en samtale, det er en gave. Så jeg vil egentlig bare sige tak. Selv tak. Og det ord tak, det kan rigtig, rigtig meget, kan vi så give videre til lytterne også. Det kan jeg i hvert fald snakke fra egne vegne, sådan, ja, jeg er da egentlig glad, når der er nogen, der udviser taknemmelighed over for det, som jeg gør. Så det var ordene. Lise Kismar, en stor tak til dig. Vil du lære Lise Kismar bedre at kende, kan du besøge hendes hjemmeside, Lise Kismar ud i en køre. Jeg skal også nok skrive dernede i data her på vores podcast. Ellers kan du møde hende på bloggen talenternestalerør.dk. Og hvem ved, lige pludselig møder du et eller andet sted ude i den dejlige verden. Og til dig, kære lytter, som har været med, tak fordi du gad at være med til at bruge en times tid sammen med os. Og på tirsdag gør vi det igen. Og husk, hvis du har en eller to af dine venner eller kollegaer, eller en nabo måske, som kunne have gavn eller blive inspireret af denne podcast, så tøv ikke med at dele med dem. Vi ses, eller rettere sagt, vi høres ved.